Nu har du haft det lige på Saxmark. Der har du at sige til det. Det var en lidt svedig, hård tur. Jeg synes, jeg havde lidt svært ved at få luft undervejs. Jeg synes, der var meget at se til. Jeg tror, nu har jeg mest reddet på Jojo, og der er alting jo så nemt egentlig. Og jeg kender ham og ved præcis, hvor jeg skal gøre alting. Så her der skulle jeg så lige finde ud af præcis, hvilke hjørner jeg skal rette hvad, og hvor jeg lige skal korrigere lidt ekstra for at komme rundt. Men jeg synes, jeg tror, helheden var fin. Der var rigtig mange fejl, og det er klart, at det er jo rigtig dyrt. Ja, og det giver et godt billede, må man sige. Og så er det første gang i sådan en stor arena på ham, ikke? Og det håndterede han rent? Det synes jeg faktisk. Ja. Jeg synes ikke, jeg mærkede nogen former for at han trykkede sig eller noget som helst. Men det er klart, at hans opmærksomhed på mig er måske lidt mindre, end den lige ellers er. Ja. Så det giver måske også nogle af de fejl, der. Ja. Men jeg synes generelt, at han er super skøn at have med, og meget nem at have med at gøre. Og jeg synes, han gjorde det godt, til det var internationalt. Ja.